Mange tak. Og jeg hedder som sagt Johan, og jeg er psykolog, og jeg sidder til dagligt i Center for Ludomani og laver behandling. Og Center for Ludomani, vi behandler primært de her mennesker, der har fået et kæmpe stort, massivt problem med pengespil. Men jeg har også erfaring med at hjælpe de her folk, som har fået en rigtig dårlig vane omkring det her med at spille computerspil. Og jeg vil komme ind på begge de her typer af spil, og I vil nok hen ad vejen lægge mærke til, at jeg har en præference. Hvis jeg skulle vælge mellem de her to typer spil, så har jeg en klar præference. Ham der jo, han lyder som om, han rigtig godt kan lide computerspil, og han ikke har så meget til års for pengespil. Så det vil jeg allerede, hvis jeg begynder at tænke det, så er det ikke helt skævt. Men jeg går meget op i mit arbejde, så jeg vil rigtig gerne meget grundigt ind i det stof, som det handler om. Så derfor der researcher jeg. Så jeg er taget til Vegas, og her der er jeg faldet for den her enarmet tyveknægt. Hvis jeg lægger mærke til, at den har et havfru-tema, det er sådan noget, det er jeg tilfreds for. Den suger mig direkte hen. Og der sad jeg og havde en hyggelig aften. Men det, jeg bruger mere min tid på, det er det her. Det er computerspil. Det her er et screenshot af min Steam-account fra i søndags. Og nu har jeg bare valgt at klikke ind på det spil, som jeg spiller allermest. Og dem af jer, der kender Steam, vil hurtigt have lokaliseret og kan se, at jeg har spillet 434 timer Civilization 6. Ja, det er søndags. Og jeg vil godt stå ved, at i en enkelt eller to af de her timer, så har jeg nok været en kendefraværende over for min lille datter og min kæreste. Og sådan nogle timer må der selvfølgelig ikke være for mange af, fordi så bliver det her et problem. Hvis vi lige hurtigt skal komme omkring afhængighed, sådan helt generelt. Når vi snakker afhængighed, også psykologer, så kigger vi, hvis vi skal slå op i diagnosemanualen, så skal de have tre eller flere af de her følgende kriterier. Og jeg var lige slå ned på nogle af dem, og de interessante, de begynder at komme her nede i bunden, det er, når den her aktivitet begynder at blive dominerende, og vi begynder at vælge andre ting fra og foretrække den her ene aktivitet, så bliver det et misbrug og også på vej til at blive en afhængighed. Og der, hvor det er rigtig tydeligt, det er, når vi bliver ved med at gøre det, selvom vi får pådraget selv skade eller kæmpe ødelæggelse, mister vores job, kæreste, dem, der spiller pengespil, de bliver ved med at spille, selvom de er altså 200.000 i gæld. Og det er en af de gode af dem. Dem, der spiller computerspil, de vil lægge mærke til, at de begynder at spille. De spiller videre, selvom deres præstation i spillet falder, hvis de misser i Counter-Strike og sådan noget. Dem, der har et problem med træning, de vil begynde at gå til træning og løbe, selvom de faktisk har en skade, og det gør fysisk ondt. Sagt på en anden måde, så bliver det en afhængighed, hvis vi har trænet vores hjerne til primært at gøre én ting, hver gang vi bliver følelsesmæssigt får en lille nedtur på. Hvis man skal forklare det her med emojis, så hvis vi starter med den normale person. Når jeg bliver bekymret, så har jeg flere knapper, jeg kan skrue på. Jeg har flere strategier. Jeg kan spise to donuts, jeg kan cykle en tur, jeg kan drikke en øl med en ven, jeg kan spille et computerspil. Det kunne også godt være, at jeg skulle hen til min kæreste og sige, okay, er det hele din svigerfamilie, der kommer i den her weekend her? Kunne jeg gøre noget med drengene bare, som kunne måske gøre lidt lettere for mig, for det er en meget aktiv familie. Og så nogle gange, så bliver jeg sådan helt overrasket, så siger hun ja, og god idé og sådan noget. Det er rigtig dejligt at få at vide, ikke? Men personen, som har en afhængighed, vil ikke have den her fleksibilitet. Den person vil primært gå tilbage til det, som personen har et misbrug med. Og de vil også altid, som hovedregel, de vil altid holde ting for sig selv, hvis de bliver bekymret. Så vil de være meget gode til at have en facade ud af til, hvor de siger, det hele går fint. Så det er emoji-beskrivelsen. Og jeg kommer til at snakke nu her i et par minutter om de her forskellige spil her, gambling og gaming. Og man kunne stille sig selv spørgsmålet, hvorfor Johan? Er det ikke bare det samme? Er man ikke bare ludoman, uanset hvilket spil man spiller? Er vi ikke bare blevet dopamin-junkie, uanset om vi sidder og hiver den ene arm 20-knægt, eller om vi sidder og spiller Civilization 6, som jeg gør, eller sidder og spiller Counter-Strike? Og jo, det er blevet en rigtig, rigtig dårlig vane, men det er rigtig vigtigt fra mit synspunkt, det jeg har lært at kende forskellene, fordi det er blevet en dårlig vane på forskellige måder. De her spil virker forskelligt. Så jeg plejer og vil gøre det hurtigt her, og rangere de her forskellige pengespil og computerspil på sådan et continuum, hvor det går den ene ekstrem, der er resultatet afgjort 100% af tilfældighed, og den anden ende af continuumet, der vil jeg placere spil, som der er resultatet hovedsageligt afgjort af dine evner, dine færdigheder og dine skills. Hvis vi begynder over i evnen med enden med tilfældighed, rouletten, den ene arm af 20-knægt, lotteriet, det kan du altså ikke blive bedre til. Det kan man ikke træne sig til.
Der står også skinbetting, som har været stort. Nogle af jer kender det måske, de her skins, man kan købe i Counter-Strike, som man faktisk også kunne trække ud af spillet og sætte på en roulette på en tredjepartside. Det var et kæmpe problem for et år siden. Lootboxe går ikke. De fleste lootboxe undgår, hvad hedder det, spillovgivningen, men det er vi også meget kritiske over, for vi vil faktisk godt have dem ind under spillovgivningen. De gør det, de undslipper, fordi at det ikke er en økonomisk gevinst i langt de fleste tilfælde. Men der var den her berømte, der var en norsk forsker, som brugte 35.000 norske kroner på FIFA-packs, og han fik ikke nogen af de 10 bedste spillere. Og det er sådan nogle ting, altså det er nogle af de samme mekanikker, som den ene er med tykning. Hvis vi går lidt længere ind mod midten, til de her spil, som vi også behandler i Center for Ludomani, så kommer vi ind til det her med betting. Og de fleste af dem, vi møder, de er unge fyre i 20'erne, og de har brugt de her 200-300.000 på at bette. Og hvis man spørger dem, så ved de rigtig, rigtig meget om sport. Men der er også andre kompetencer i spil, hvis man skal sørge for at gøre det her betting til en overskudsforretning. Mange kan også lægge mærke til, jamen jeg ved rigtig meget om europæisk fodbold, men når jeg tilter, som pokerspillerne kalder det, så spiller jeg på brasiliansk curling lige pludselig, som jeg ikke ved en tyt om. Og så kan det gå rigtig stærkt lige pludselig. Og i den anden del, i den anden ende af kontinuumet, der har vi de her computerspil, Counter-Strike, League of Legends, World of Warcraft, som stod for nogle år siden, e-sport, fysisk sport, det er alle sammen spil, som er afgjort af dine evner. Og som sagt, så i stedet for ludomani, der behandler vi hovedsageligt dem her, der kommer ind med pengespil og det store tilfældighedselement. Men jeg har et lille firma ved siden af, som hjælper de her folk, der har fået en rigtig dårlig vane med computerspil. Og vi søger også i Center for Ludomani at få et tilbud til, vi har noget skriftlig rådgivning, men vi søger også næste år, det vil jeg forklare om senere, vi har et tilbud, rådgivningstilbud til omkring computerspil. Altså det her med, at de her tilfældighedsspil, de er designet på den her måde, og færdighedsspillene er designet op omkring færdigheder, det gør, at de præger vores tænkning på forskellige måder. Så når personen, der er afhængig af pengespil, de vil typisk sige, at jeg spiller, når jeg keder mig, når jeg bliver stresset, og den her gambling den går ud over mit forhold til min kæreste og mit job, og jeg spiller, selvom jeg kan se, at jeg har det rigtig dårligt, og jeg taber på det. Personen, der har et rigtig dårligt forhold til computerspil, vil også sige det samme. Jamen, det bliver altid den aktivitet, jeg tyrer til, når jeg får det dårligt. Og spillet går også ud over min kæreste og mit job. Og jeg bliver ved med at spille, selvom jeg misser. Jeg skyder ved siden af Counter-Strike, jeg kan faktisk se, at min præstation falder, og jeg har det ikke super sjovt, jeg får ondt i ryggen og armen, men jeg bliver ved med at spille. Der er vi meget, meget tæt på en afhængighed. Så det ligner lidt det samme. Men det, jeg kan se, når jeg sidder i centret, det er, at dem her, der better, de har fået installeret en anden tankemåde. Og det er nogle dødsens farlige tanker, og det er omkring det her med at vinde. Mange af dem siger til mig, jamen Johan, det er jo ikke så slemt, jeg har tabt. Det værste, det er, at jeg har vundet. For den her tanke om, at jeg har vundet 50.000 kroner, den er super, super svær. Nærmest umuligt at slippe af med igen. Jeg har gjort det en gang, så hvorfor skulle jeg ikke gøre det igen? Hvorfor skal jeg ikke lige låne 10.000 af mormor, og så lige spille mig op til de her 50.000? Og det er en tanke, der er så destruktiv. Og som de stadig ikke, dem, der spiller computerspil, skal stadig ikke bøvle med det her. De er stadig ikke fanget af den type tanker. Men dem, der spiller pengespil, dem, der spiller den ene arme, det her, hvor vi skal have 3 plus stribe, ikke? Så er der også nogle andre mekanikker, der roder med vores hoveder. Vi skal have 3 plus stribe, den kommer på den første, den kommer også på den anden. Men hvor kommer den på den tredje, hvis ham, der har automaten, skal tjene nogle penge på det her, ikke? Sagt, den kommer lige der. Og det her, det føles jo, det var tæt på. Det her, det var mig hen i Vegas. Jeg er jo hen og trykke på knappen igen med det samme, fordi min fornemmelse er, at det er super, super tæt på. Men automaten er selvfølgelig kodet til, de må faktisk vise det her resultat mange flere gange, end det naturligt må forekomme, fordi at de ved, at vi reagerer sådan på det. Vi får lyst til at trykke igen. Dem, der oddser, kan også se det her med, at de kan kombinere 3 kampe, ikke? Hvor de rammer den første, de rammer den anden, men så i overtiden, så dommeren dømmer et straffespark, og det går den helt forkerte vej. Ikke? Så hvis jeg spørger dem, så nu har du spillet, ikke? Du ramte den første kamp her. Hvad siger det om dine evner til at forudse resultatet? Så siger de, jamen det beviser, at jeg er god. Men med den anden kamp, den rammer du også. Jamen den siger også, at jeg er rigtig god til at forudse resultatet. Så spørger jeg, jamen hvad med resultatet af den tredje kamp? Hvad siger det om dine evner? Det siger ingenting. Det var bare lortedommer. Det kunne alle og enhver da se. Ikke? Og de er godt selv, og de begynder at grine, ligesom I gør, fordi de kan godt se, okay, hvis det bliver en regel, jeg tænker på den her måde, så er det lidt vanvittigt. Så har jeg allerede presset mig selv og argumenteret for, at jeg skal spille en gang til. Igen sagt med emojis, ikke? Så personen, der spiller pengespil, har simpelthen trænet sin hjerne til, at det her det er det fede at gøre, når jeg skal have en optur. Det er præcis det samme som personen, der spiller computerspil. Men det, jeg har prøvet at illustrere her, det er, at dem, der spiller pengespil, de har altså lige fået sådan en psykologisk virus plantet i hjernen, som jeg plejer at kalde det, som lover dem nogle penge.
I skal ikke google psykologisk virus, det er en fagterm med gamblers fallacy, men det er det her med, at det er så unikt for pengespil, at de simpelthen roder med vores hoved. Tilfældigheden roder med vores hoved, vi begynder at se mønstre i det her, som ikke er der. Og det er det, der er så dødsensfarligt. Og hvis man spørger mig, så kan jeg også ud fra min erfaring se, at dem, der spiller computer, har meget hurtigere ved at lægge deres vane om, og der er så meget mere positivt i computerspillernes spilaktivitet. De har mødt nogle mennesker, som reelt er blevet deres venner, og de optræner nogle færdigheder i spillet, som dem, der spiller pengespil, ikke gør. Og dem, der spiller pengespil, hænger hårdere fast i det. De skal sætte flere blokeringer for sig selv. De skal have deres, vi rådgiver dem til at få folk til at administrere deres økonomi nogle måneder, fordi det her er sådan stærk en krog, der sidder i dem. Det her, det er lidt, nogle af de triste nyheder. Vi hjælper omkring 700 mennesker om året i Center for Ludomani. Og hvis vi kan se, hvordan aldersgrupperne de ændrer sig gennem årene, så kan man se her, i 2009, der var der kun 7% af dem, der kom ind til os, der var mellem 18 og 25 år. Og som I kan se, sidste år, der var der 28%. Hvis man tager dem op til 30 år med, så kan vi se, at det er gået fra 18% i 2009, og til sidste år, så er omkring halvdelen af vores klienter, der er mellem 18 og 30. Og som lige en bonusinformation, kedelig bonusinformation, så kan jeg nævne, at sidste år hjalp vi også 33 mennesker under 18 år. Men hvad kan man så gøre? Så det, jeg vil rådgive jer til, hvis I eller I selv har, eller kender nogen, der har et problem med gambling, så gå ind på ludomani.dk og tag vores test. Ring til søde Lonne, min kollega, på 70 11 18 10 og book et møde. Hvad enten du selv har et problem, eller du er pårørende, så har vi noget hjælp til dig til pengespil. Hvis man er bekymret for computerspil, så skal man gå ind på vores hjemmeside, den der hedder Gaming Not Gambling, hvor man vil lære lidt mere om forskellene, og der er råd og vejledning til forældre. Og hvis man er forældre for eksempel, så skal man også lige holde sig opdateret på ludomani.dk, fordi næste år der får vi muligheden for at tilbyde nogle kurser, forældrekurser omkring gaming. Det var alt for mig. Tusind tak.